løjt ude i det ganske danske land, jeg prøver ikke til, at vi har Obrex med mig i dag. Som altid. Hvad skal vi lave der, Steven? Jamen, når jeg går i gang med Corey, og du går i gang med noget, altså jeg skal bare rykke, vel og mærke, så skal du i gang med at lege med noget Steve's kart. Yes! Vi er trætte af det sand, at det ryger ned i hovedet på folk. Jamen, det ser frygteligt ud. Frygteligt. Frygteligt. Og ved du hvad? Det vil blive mørkt på dig. Det er et godt tidspunkt at starte på, så. Jamen, det er det, jeg tænker, så vi... Jeg vil ikke ind os i dag. Åh, no. Åh, yes. Jo. Yes. Oh, så tager jeg bare den største. Nu står min IP der, localhost. Åh, nej da. Åh. Fuck it. Nå. Allerførst skal jeg bruge... Vi har 19 diamanter liggende i den her kiste over. Hvor meget? 19 diamanter. Damn. Og der bliver lavet noget guld hele tiden her, man kan se. Nå. Nej, det skal ikke så lidt. Track relay card, what the hell? Fuck, den ser syg den her. To diamond pickaxe, en steel block, en minecart, en redstone lampe, to dandelion yellowigger og to blaze rods. Jeg skal have fundet ud af, hvad den minecart gør. Track relayer card hedder den. Og så er der en, der hedder undercutter card. Det er to diamond shovels og en steel block, to pistons. Hold da kæft. Pumpkin card, hvad fanden gør den? Nå, fuck det, det gider jeg ikke engang kigge på. Jeg skal lave en card assembler. Det er PCP, så det vil sige guld og redstone og jern. Det burde jeg godt kunne fremskaffe. Med lidt magi? Hvad? Hvad? Bare ved at kigge i kisterne, tror jeg. Hvis du kalder det magi, så... Yo, wizard Harry! What? Hvad snakker du om? Yo, wizard Harry! Du kan finde fucking ting ved at kigge i kisterne. It's amazing. It's amazing balls. Bum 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 bum. Bum. Simpel PCP. Jeg elsker det der med den fjerne de der frames rundt om Corian selv nu. I love it. Gør den det? Ja, den gør så. Det er mega nice. Havde jeg brændt noget jern eller noget sten på et eller andet tidspunkt? Det havde jeg da. Hold da kæft, hvor har jeg været smart, hva'? Du er så genial. Lad os nu se her. Jeg skal stadig bruge et crafting table. Boom. 4 af dem. Og jeg kan ikke passe. Kæft, det er sat godt der, Quarry her, mand. Det bliver konge. Jeg kommer lige ud og kigger lige, men jeg skal bare lige have noget mere jern her. Det passer lige med, at det ligger lige ved siden, så lille vandhul. Du skal fjerne én blok, så lukker du op for vand, så hvis der er, vi får brug for det. Nice. Det er faktisk rimelig godt. Hvorfor er det, jeg fejler sådan her? Tre jern. Okay. 1, 2, 3. Sådan der. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Hvor er de her to PCB'er? PCB. Sådan der. Card assembler. Yay, og den kræver ikke noget fucking strøm, så den sætter vi... Over crafting table. Og den har sådan et kæmpe inventory, som egentlig ser ret sygt ud, men de vil ikke er så sygt igen. Kan den bruge cold cook? Det kan den ikke, nej. Nå, skal vi lave en minecart. Der skal jeg bruge noget jern. Og noget træ. Og så skal jeg have fat i crafting tablet. Lade nogle hjul. Og ja. Sådan der. Og selvfølgelig skal minecarten have fire hjul. Det ved alle jo. Og så skal man lave minecarten. Standard hole, sådan der. Og putter man det op, så kan man se, at der er noget for tre engines her. Et tool og attachment og storage. Og det skal vi til at lave nu. Så jeg tænker, at vi tager... Hvis man finder de her modifications, så skruer man bare modis i den i eje. Kommer vi skal have en coal engine. Det er et... Fuck, pistons. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hader pistons så meget at lave dem. Det er jo egentlig nemt nok at lave respawn. Ja, de er mega nemme, men jeg tror, det er fordi, man laver så mange af dem. At det, man laver den fucking altid, du skal, når du skal have en engine eller en piss. True that. Fik jeg nu det hele? Ja, godt nok. Prøv lige at se, om jeg ikke kan lave et godt antal. Ti måske? Ja. Ja, så har jeg 5 redstone på mig. Flot. Jeg laver 5 så. Bum, sådan der. 5
Det vil sige, vi skal bruge to af dem, og så noget jern og noget mere cobblestone. Du skal virkelig lære det her på det samme tidspunkt. Ja, det bliver da bedst noget, så. Så begynder du lige pludselig også at bruge alle dem her, i stedet for de normale. To pistons. Se, man skal bruge to pistons, en ovn og noget jern til at lave en ovn. Eller til at lave en coal engine. Ikke så svært igen. Jamen, så længe du har styr på det, så er jeg glad. Solar engine. Den var lidt værre. To glowstone, en redstone og en jern. Ouch. Den var faktisk værre. Jeg tror ikke, vi har mere glowstone, har vi det? Laying around. Så ved du, hvor du skal hen. Ja, det ville jeg helst undgå. Haha, ja. Det er vist ikke nogens favorit. Nej, ikke... Ellers må jeg bare lave sådan en base igen, jo. Fuck, jeg skal i nether. Jeg kan kun lave to, jeg skal bruge fire. God damn it. My fuckers. Ej, seriøst, har vi ikke mere glowstone et eller andet sted? Please. Så hop der i nether. Ej. Nå, det er jeg nødt til. Nå. Ellers kan jeg gøre det lige om to søg. Nej, jeg hopper. Hvor fanden er vores netherportal egentlig hen? Det er ikke. Har vi en netherportal? Har vi ikke det længere? Det havde vi da sidst. Hvor fanden er den? Hvor lagde vi den hen? Så er vi ikke... Vi satte den ikke ned i kælderen, det ved jeg. Hvor fanden satte vi den hen? Vi havde en på det gamle, men havde vi ikke det? Jo, der havde vi noget at sætte en op. Har vi obsidian? Det er basalt bricks. Okay. Nej, det har vi ikke så. Gay? Men vi havde det før. Jeg har obsidian her, jeg kan lave en. Jeg har 10 obsidian på mig. Skal jeg lave en? Ja, dude. Det er derfor, vi har lavet obsidian til det, jo. Så spørgsmålet, hvor? Hvad jeg faktisk skulle lave den lige her, og det kunne se nice ud. Ikke helt gennemtænkt det her. Det var det, jeg måske egentlig heller ikke. Fuck. Please. Nej! Hvad så? Jeg satte den forkert, jeg har ikke nogen diamond pickaxe. Skal jeg virkelig spille? Jeg nægter simpelthen at lave en blockbreaker bare for at fjerne den ordentligt svage obsidian der. Okay. Det er jeg nødt til. Jeg er nødt til at lave en diamond pickaxe, så. Så må vi få den repareret på den tidspunkt, så kan vi bruge den til noget andet. Ja, vi kan bare enchant den nu. Ja, vi kan bare... Ja. Der må være alle, at man kan bruge en diamond pickaxe til, hvis vi bare får den repareret. Oh god. Fuck me, man. Skal jeg stå og vente her et minut? Jo, man ikke engang. I'm not fan, I'm big bone. Sådan med noget i. Der var den. Skal jeg se, om jeg kan lave fejlen igen? Nej, den gang gjorde jeg det rigtigt. Jeg har lige lagt mit flint af. Nu ved jeg, hvorfor jeg det lort i mit inventory. Jeg har været over i byen, for helvede. Jeg var over i byen, efter vi logget af i går. Eller, sidst. Sådan gang. Why? Oh god, AMCA. Nej, okay. What? Skal snart lave et batteri, egentlig. Ja. Det løber altid også. Vi har allerede obsidian til det. Obsidian dust. Fuck den. Der er 35 man. Obsidian dust. Boom! Nå. Kryds fingre for, at det bliver godt nederspawn. Jeg krydser fingre. Pernille krydser fingre. Ikke noget. Hvad? Jeg sagde bare, at du krydsede fingre. For at det var et godt sted, vi landede, men det var det ikke. Det var det ikke. Vi ses. Under en verden, jeg lige mistede en diamant pickaxe. Nej. Jo. Oh my god. Og det, jeg lige har lavet, også væk. Nå. Ja, ja. Men det var et fucking lortested, mand. Men altså, jeg ved heller ikke, hvem der hopper i nader med sådan noget på sig. I'm just saying, butter. Det gør alle. Don't rookie mistake. Jeg var ikke regnet med, at du var sådan en rookie. Prøv lige at vente lidt. Åh, god, phew. Jeg lader diamanterne ligge. Men ikke diamant pickaxe, lader jeg ikke ligge. Nå. Jeg prøver igen, så. Do it. Det var et fucking lortespawn. Det var fordi, jeg lige krydsede fingre.
Sikker på det. Blame her. Nu har jeg desværre en pickaxe med. Hvis jeg dør nu, ikke også, Steven, så mister så, vi, så? Så mister vi en pickaxe og desværre 64 seeds. Så stopper vi med, så stopper vi den her. Ja. Let's play forever. Hvis jeg dør nu. Ej, men seriøst. Stop dig selv, man. Fuck, det er et lortespawn. Altså, jeg kommer ikke derind. Jeg skal heller ikke ind og spille smart. Så, nej, hvad er det, der er svært? Fucking der jo. Men der er glowstone lige over, så det er positivt. Der er fucking meget lava under os, så hvis vi skal have lava energi, så er den der lige der. Så er vi i gang med at lave quarry igen. Jeg har faktisk fundet en virkelig, virkelig effektiv måde at... Hvorfor tog jeg ikke noget mere byg med? Nå. Jeg har fundet en rigtig, rigtig effektiv måde at få lava fra nether til... Fordi den mission, den metode, jeg brugte før, der skulle man sådan lige ned og række den der engine et par gange, fordi den gik i stå. Ja. Fordi det var en engine, der ikke kunne holde sig så meget. Og så gik den i stå, og så skulle man lige slå til den et par gange. Men nu har jeg fået den der Tesseract fra Thermal Expansion. Den er fucking vild. Eller det er nice. Du skal bruge... Er det 8? Altså, så må det være... 16 enderpearls. Så skal du gøre det til liquid enderpearls. Hvad fanden det hedder? Jeg ved ikke, jeg kan huske, hvad det hedder. Ender dust eller sådan noget mærkeligt. Og så skal du lave noget, der hedder en tesseract. Og så skal du bruge 2 diamanter til. For du kan ikke lave en, du skal lave 2. Det er ellers, altså, det giver ikke noget mening, at du transporterer det ind i en tesseract, men ikke ud af en tesseract. Of course. Det er ligesom et teleport pipe princippet. Det er teleport pipe uden lagget. Ja. Og boksene. Som jeg lige kommer ind der. Nå, fordi du er i nether, ikke også, så kunne jeg sagtens sove. Det var faktisk ikke klar over. Hvad kunne du ikke sige, du? Jeg var ikke klar over, at man faktisk godt kunne sove. Jeg havde en anelse, men nu er det dag igen. Du kan ikke placere en en, hvad hedder det, en seng i nether. Så springer den i luften. Lol. True story. Der er så heller ikke brug for det. Har du set, der kommer nye år nede i nether? Nej. What the fuck? Jeg blev lige skudt på. Den hedder Quartz. Det er sådan noget hvidt noget, hvor man kan bruge det ligesom marble brick til at bygge med. Det er meget cool. Ja. Det ser faktisk ret fedt ud. Nå, nu er jeg jo så glowstone nok, kan man sige. Noget mere, jeg fornemmer jern. Lidt lag, synes jeg. Ja, jeg er tilbage fra nether, hvis den er. Nu er selvfølgelig min computer, vi kører på. Så det er slet. Ja, det går nok. Men vi har 2 stacks guld. Det har vi så meget? Ja. Shit, vi fik vi fik egentlig op for meget, da vi var nede der. Vi var nede i 2 timer eller sådan noget. Ja. Off-camera. Klokken 8 skal lige ud og kigge til vores første lampe. Ja, vel, ja. Jeg lavede lige fucking 18 golden nuggets, fordi jeg ikke... Oh my god. Vores quarry er i gang, så vi snart kommer til at branche mig og alt det der. Sådan der. Nå. Så skal vi tilbage til at bruge cobblestone. Sådan der. Nej, nu mister jeg de der pistons, jeg lige har lavet. Ej, man skyder mig. Må jeg lave nogle flere pistons, jo? Nu laver jeg 16 pistons. Og tager mig ned i nether. Don't okay, jeg laver 14. Never mind. Så vi er i gang. Det er kartofler, de gror så fucking langsomt. Kartoffel. Coal engine. Ved du hvad, vi behøver faktisk ikke en sol engine, fordi den der coal engine, den tager 3 automatisk og fylder sig selv op. Okay. Så spørgsmålet er, om vi ikke bare skal nøjes med det. Prøv det i hvert fald. Ah, nu er jeg nej, fuck det, nu er jeg været nede i fucking nether for at finde de her solarpanels der. Vi laver en solanjen, bare fordi vi kan. Og fordi yes. Ellers så ville det der, vi har mistet, være forgæves. Det kan jeg ikke lide. Sådan noget kan jeg ikke lide. Sådan der. Du kan ikke lide noget forgæves? Nej. Boohoo a lot, eller hvad? Nå.
Hey, jeg kan recipesen i hovedet næsten, selvom jeg lige har kigget. Så det er faktisk lidt fedt. Sådan der. Solar engine. To mere pistons. To jern mere. Og fire solar panels. Yes. Så har vi to engines i. Så skal vi have en... Eternal chest. Hvorfor er den der? Så vil sige, de her chest panes. Hvad er det rubber wood? Det kan vi ikke bruge sådan noget. Okay, det er 32, man får ud af en, så kan vi lige lave en stack. Sådan der. Coin, den kører perfekt. Oh, awesome. Før man laver den her lås der. Jern og sten. Nice. Skal jeg lige gå ud og kigge til det her kor? Eller lige der færdig, så kommer jeg ud og kigge til koret. Åh, ja, ja, det er no rush at all. Ja. Mange internal storage skal være 4 må være nok. Tror, der er plads til det. Jeg tror lige, jeg henter en stack dirt. Ja, der er plads til 4 storage. Fint, det putter vi i. Kan vi lige så godt, når der er plads til 4, så kan vi lige så godt putte 4 i. Hell to the motherfucking yes. Lige så godt bare putte en her. Sådan der. Få 8 ud af dem der, og så kan man putte dem der rundt om, og så bare tak, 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 tak. Jeg lige vil have fikset de her creeper-huller, vi har fået lavet herude. Kan lige, man får så meget ud af de her recipes. Sådan der. Internal storage 4. Bum. Nå, skal vi have... Fertilizer? Fuck det, man. Det behøver ikke gro så hurtigt. Vi behøver ikke så rigtigt. Vi har fertilizer. Men... Og lave en fertilizer på den. Det kunne faktisk godt. Fuck det, det kan jeg godt lave. Do it, smart ass. Så er det sgu at lave. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Fuck, jeg havde allerede en. Nå, men jeg skulle bruge to alligevel, så det er lige meget. Og så skal vi bruge... Lige... Har vi bone meal? Ja. Og vi har... Fuck, vi mangler en ko. Den ko derude, ikke? Jeg ved, hvor der er en ko. Den der ko derude, vi har ude i stallingen. Dør nu. Nej, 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 nej. Der er fem køer, man slår af. Jamen, der står en over på bakken herovre. Jeg tager bakken herovre. Nå, lad du bare lave sådan en lille quarry. Ja, jamen, det, vi skal ikke bruge mere til at komme ned for Brands. Nå, jeg får Brands, man, nej. Vi har nemlig lige lavet en lille idé. Oh, shit, jeg slår dig i stedet for. Son of a... What? Igen? Nej, ja, det var vildt den sidste gang der. For mig, der løber op i luften lige nu. Nå, det gør jeg. Jeg flyver. Nå, tænk what? På det bedste, du ved. Nej, det gør jeg ikke. Holy. Hvad skal du bruge? Læder, eller hvad? En læder, ja, ja. Kom, kom. Tak. Tænk på det bedste, du ved. Gik du ind for at slå mig, gik ud igen. Ja. Lol. You, my friend. You are bored. No. Yes. Jeg har det rimelig sjovt på dig, så længe jeg får lov til at slå på dig. Ej, det her, det kører bare. First det er fandme. Så mangler jeg faktisk bare woodcutteren. Oh, det er sådan en af de her store PCP igen. Nå. Nah. Det var det nemt at lave, faktisk. Sådan der. Har vi nok saplings til at lave den? Inden jeg bliver overbygget. Vi har saplings herude i Young Mass, tror jeg. I Young Mass. Lad os se i den her. Ja, der var en stack i. Halvanden stack. Lol, jeg skal bare bruge... Bare bruge 7, 8, faktisk. Så det kører sådan set fint nok allerede der. Den altså, en forholdsvis farm... Vi har 50 stacks cobblestone. Jeg har... I min singleplayer har jeg 8 barrels. Nå, du har også været deroppe af. Jeg tror, jeg har det der til stykker der endnu. Jeg har ikke spillet det lang tid. Det der med, at jeg glemmer at logge ud, når du har core i kørende, bare fordi du gerne vil have XP. Mm, ikke så smart. Nej. Skål. Skål? Skål. Så er det stivsvin. Nej, tak. Jeg har en swips. Næsten. Nu har jeg ikke mere swips. Nå. Woodcutting core. Skal jeg bruge 5 diamanter. Og så har vi 11 tilbage, så kan vi lave en quarry mere. Yay, skal vi have 2 quarries om? Åh, ved du, vi skal fandme lege med det der på tidspunkt, den der mega seje quarry, der kører fra siden af alt muligt. Ved ikke, hvad den hedder. Hvad?
Den der syge quarry der, vi har set i Direwolf alt muligt. Lost. Nej. Nå, det er han selv laver. Nå. Den der kører på sådan en stilagsagtig noget. Nå ja ja, den skal vi selv bygge fra bunden af. Jamen det gør vi det da. Det kan vi sagtens gøre på et tidspunkt. Yes. Jeg tror faktisk, vi er ved at nå til det her 30 mærk. Er du tryg det? Det ved jeg faktisk ikke. Nu har vi to Indians, fire Internal Stories, First Eyes og Woodcutter. Jeg tror faktisk, vi er ved at være done. Done? Tool. Kan du se what? Det? Det ser awesome ud. Ja. Jeg kan se det, du sætter i, ja. Så kan vi have den der i. Se den her, den er fed. Så skal se, når den kører, det er endnu fed. Og så putter vi Storage i. Tager den en halv time at lave. Det er meget fedt. Men det tror jeg faktisk, jeg skal det. Så nu skal den bare stå sådan. Nej, nu sætter den i gang lige lidt. Nå, det kan vi jo bare gøre nu her. Så passer det med, når der er gået 5 minutter. Så det næste afsnit der så. Det kommer an på, hvor lang tid vi finder nu egentlig. Overtag skal vi også lave på et tidspunkt. Hov, er det en god idé. Vi har faktisk ikke nok kul til at lave den her. Jo, der var kul. Det kan være, vi skal bygge på. Mens den her virker i næste afsnit, så kan vi lige så godt begynde på at lave sorteringssystemet. Eller i hvert fald kistrummet. Ja. Vi skal bruge en allerhelvedesmasse 3, men er vi ikke ved at have det? Jo. Ellers så giver den her. Jeg har sættet den bare i gang nu, så må det bedste være. Ja. Jeg tror ikke, jeg mangler noget på den. Nej, den skal ikke selv kunne lægge rails. Den skal ikke selv kunne hydrate, det er jo lige meget. Den skal faktisk ikke en skid. Colorizer, lololol. Ja. Yeah. Men skal vi begynde på det så i næste episode? Ja, yeah, let's do it. Cool. Vi ses senere på lørdag. Huaa.